For præcis et år siden betonede jeg her på denne plads endnu en gang, at uddannelse af vores unge mennesker var vores største udfordring. Vi har derfor en klar målsætning om, at alle unge skal have optimale muligheder for at påbegynde og gennemføre en uddannelse, og at flere af vores unge skal have en ungdomsuddannelse. Midlet her blandt andet været det styrket samarbejde mellem skolerne, større ambitioner, større vægt på faglighed og ikke mindst en lang tættere samarbejde med ungdomsuddannelserne og erhvervslivet. Og indsatsen. Indsatsen har virkelig haft effekt. Alle former for skoler, altså alle skoler i den her kommune, har tilsammen taget et kæmpe skridt op ad karakterstigen. Og karaktererne ligger nu over landsgennemsnittet, efter i flere år har ligget under landsgennemsnittet. Og det kalder på stor anerkendelse for det arbejde, der gøres i vores tilbud til børn og unge i hele kommunen. Pædagoger, lærere, skoleledere, forældre og elever har gjort det her i fællesskab og fortjener enormt stor ros. Samtidig så er vi godt i gang med at nå et andet mål, nemlig at flere af vores unge vælger at starte på en ungdomsuddannelse. Horsens Kommune er den kommune i landet, der har oplevet den største stigning i andelen af unge, der var i gang med en ungdomsuddannelse 9 måneder efter de havde forladt folkeskolen. Det skyldes først og fremmest et stærkt samarbejde mellem uddannelsesinstitutionerne og kommunen, og det er fantastisk at se, at udviklingen nu går i den rigtige retning.